Hej, og nu skal vi synge Herr Olsen, ham med kanonen. Herr Olsen må bo i en gammel kanon, fordi han er døv som en kokosmakron. Når Olsen skal op, hvad de fleste jo skal, lad konen kanonen gå af med et knald. Så vågner herr Olsen og strækker sig lidt. Jeg synes, jeg kunne mærke, at klokken slog et.